sidder dejligt og fast. Skønt. Og jeg har ikke løbet med skare og mærkeligt. Der er jo kamera på. Det vil jeg rigtig gerne, hvis du stiller dig der. Trykker jeg ikke noget? Ja, ja. Ja, det vil jeg rigtig gerne, så vi kommer godt ud af det jo. Jamen, har der stole nok til os to, hva'? Ja. Kan vi høres? Og I får ikke hovedpine, det er ikke for højt? Det kan man, ja. Yes. Ja. Operation Nyttige Idioter, det er ikke noget personligt, men det er titlen på Henrik Bruns bog, som vi nu skal høre ham om i samtale med. Undskyld, der røg dit fornavn. Annette Hyllested, det var meget undskyld. Det gør ikke noget. Jamen velkommen til. Vi skal tale om den her sådan lidt, kan man sige, voldsomme titel, Operation Nyttige Idioter, fordi hvem har lyst til at være en nyttig idiot? Det tror jeg ikke, der er nogen af os, der har i hvert fald. Hovedpersonen, det er en kendisjournalist, som hedder Selma Brink. Og hun har sådan set trukket sig tilbage. Men i virkeligheden så arbejder hun som indhenter for politiets efterretningstjeneste. Det vil sige, hun sådan samler oplysninger sammen. Og ja, sådan job findes faktisk i virkeligheden. Ja. Der findes indhenterjobs. Men Selma her, hun må så et smut til Flensborg. Og nu synes jeg, Henrik, du lige skal fortælle, hvorfor er det Selma, hun er nødt til at tage til Flensborg? Jamen, det er fordi, der er en kendt dansk samfundsdebattør og flygtningeaktivist, som har blandt andet har en dom for at have smuglet flygtninge fra Lolland til Malmø et par år tidligere. Hun har trukket sig tilbage. Marlene Østerlund hedder hun. Men lige pludselig, et par år senere, så bliver hun fundet myrdet i et buskads i Flensborg. Og PET, som har hyret hovedpersonen Selma Brink til at opklare sager for sig, de synes, at der kan stikke noget under. De mener, at Marlene Østerlund, den myrdede, måske har haft gang i noget flygtningesmugling igen, eller måske noget andet. Et eller andet, der kan udgøre en trussel mod Danmark. Ja. Og det er det, PET bruger Selma Brink til, det er at sende hende ud til udlandet, hvor de ikke selv må operere, for under det dække, hun har som en magasinjournalist, at samle oplysninger sammen. Ja. Så hun bliver sendt derned for at finde ud af, havde Marlene Østerlund gang i noget, og hvorfor blev hun i øvrigt myrdet? Så man kan, så ud over flygtningestrømme, så kredser den her roman jo også meget om terrorangst. Og sådan lidt provokerende, kunne man jo godt sige. Det er jo alvorlige sager at lave underholdning på. Hvorfor har du valgt det? Altså, hvorfor har du valgt de emner? Jamen, jeg synes, generelt kan jeg godt lide at have ting, der er lidt aktuelle og oppe i samfundet, som emner for mine romaner. Og hvis der er noget, der har fyldt noget de senere par år, så er det jo de emner. Det må man sige. Men jeg har så i forbindelse med at udvikle plottet til det, stillet mig selv spørgsmålet, jamen, hvad nu hvis konspirationen, som man jo altid har i en krimi, bliver kørt lige den der tak længere ud? Så kunne det være rigtig spændende at tage et aktuelt emne under behandling, men med den måske lidt syge tvist, der så viser sig i den her bog. Så egentlig var det plottet, altså tanken om at køre nogle ting lidt ekstra langt ud, jeg fandt på først, og så begyndte det at falde sammen i mit hoved, at jamen, det kunne jo faktisk godt være inden for det her felt. Det er ikke det er ret normalt, at PT interesserer sig for de her ting. Ja, så blev det det, og så langsomt fandt jeg ud af, at Flensborg ville være et rigtig godt sted at lægge gerningsstedet. Ja, og det giver sig selv, når vi siger PET, så er der rigtig mange intriger. Hold da op, der er mange interesser og intriger i den her bog. Altså, bare for at nævne nogle eksempler. Politiet, de vil jo ikke ret gerne samarbejde med en efterretningstjeneste, og indbyrdes, der lurer de her efterretningstjenester på hinanden, sådan
fra land til land. Og så er der også en masse politiske intriger, og så er der jo ikke mindst internettrollene, som spreder falske historier, og medier, som ikke rigtig har kræfter eller tid til at være kildekritiske. Nu er du jo selv journalist, og synes du, at du har skrevet en realistisk historie? Det synes jeg faktisk efterhånden, som jeg kom i gang med det. Først tænkte jeg, at det er for langt ude, men efterhånden, som jeg har researchet yderligere på emnet og gået i dybden med det, så må jeg sige, at jeg selv er lidt skræmt over, hvor realistisk en historie eller et drama det egentlig er. Ja. Altså, den er svær at regne ud, men det er, når jeg kigger på det nu, bestemt ikke utænkeligt, at der er så mange mennesker, som udfylder et formål, som de ikke enten ikke selv er klar over, eller fordi man virkelig laver den store konspiration. Ja. Og det er jo, det tager det her begreb nyttige idioter til et nyt niveau. En nyttig idiot er jo en, der ufrivilligt og måske idealistisk eller ud fra humanistiske årsager, for eksempel ved at hjælpe flygtninge, gør noget, som andre får fordel af. Det kunne være, ude på højrefløjen ville man beskylde en som Marlin, som for at være en nyttig idiot for menneskesmuglerne, for eksempel. Der er også diskussioner med, at visse politikere er nyttige idioter for Rusland osv. Begrebet kommer op hele tiden. Ja. Så jeg synes, at det var ret interessant at køre den en ekstra tak ud. Ja, så det er en virkelig virkelighed, du har puttet hovedpersonen ind i. Og nu vi er ved det her realistiske her, i bogen, der støder vi på et såkaldt dokumenthotel. Det er sådan et, der kører rundt på 4 hjul, i hvert fald i lastbiler, og makulerer papirer på stedet, eller opbevarer dokumenter, som ingen tør gemme i en internetsky. Og jeg tænkte, findes det? Og jeg synes, du lige skal fortælle, hvordan du overhovedet kom på det. Fordi det gør det jo. Jo, der findes jo dokumenthoteller, hvor man gemmer dokumenter. Der findes firmaer, der kører rundt og makulerer ting for firmaer og andre ved, at de kører lastbilen helt ud på grunden, hvor papirerne skal makuleres, fordi dem, der har papirerne, der skal bortskaffes, er så paranoide over, at de kommer til offentlighedens søgelys, så de bliver rent faktisk makuleret på stedet. Og der er så en sideløbende figur, der hedder Benny, som er lastbilschauffør i bogen, som man følger på en opgave, hvor han er ude og makulerer nogle papirer, men han når at se nogle af papirerne, inden han putter dem i maskinen, og han når at tage nogle billeder af det. Og det er den historie, og han bliver meget skræmt over det, han ser. Og der sker jo så det, at kan jeg godt afsløre, at Selma Brink på sin research, hendes veje krydses med Benny, og det giver historien yderligere fremdrift. Og det er også faktisk en ting, jeg synes er realistisk ved bogen, fordi med alt det internetovervågning, der er, og med alt det fake news og alt, hvad der kører på internettet, så hvis man vil gemme noget, som ingen får noget at vide om, så er det faktisk bedst at have det sort på hvidt og på papir. Og det er der en øget tendens til. Det er derfor, de her dokumenthoteller findes, blandt andet. Så er det jo så sådan, at men hvis man skal af med papirerne, så skal man også fysisk makulere dem. Så det synes jeg har været en interessant ting. Og også inden for spionsfæren for eksempel, der går man jo mere og mere væk fra elektroniske beskeder og krypterede beskeder endda, og mødes på en bænk ved en søbred og taler sammen, ligesom i gamle dage, og overdrager dokumenter i en brun kuvert og sådan nogle ting. Det synes jeg faktisk er en ret interessant tendens. Ja, nu sagde du selv spion, og jeg sagde til dig en gang, at det her det er jo sådan et edderkoppespind, hvor man godt kan blive lidt usikker på, hvem der er fluen og hvem der er edderkoppen. Fordi du leger rigtig meget med, hvem er de gode og hvem er de onde. Og man bliver som læser smidt lidt rundt. Men det er jo også det er jo noget med, at der er altid to sider af en person.
ofte, ikke? Der er altid en side, man ikke viser. Men der kan jo også være en ekstra side i en, i en konspiration, for eksempel. Så altså, ligesom man har dobbeltagenter, så kan man måske have trippelagenter, ikke? Eller mere, hvis det endelig er. Så det synes jeg er interessant at arbejde med, at man... Det er ikke for at drive gæk med læseren og gøre læseren irriteret. Jeg tror egentlig, der er en okay god motor i historien, så man hele tiden følger Selma, som selv bliver overrasket igen og igen og igen. Ja. Men jeg synes, det er interessant, at man kan lægge flere lag på i løbet af bogen. Altså dit forlag, People's Press, de har jo så kaldt den her bog for en spændingsroman. Ikke en krimi, og heller ikke en spionroman. Men jeg synes... Jeg tror, jeg synes, at det er lidt en spionroman. Så det må du gerne synes. Det må jeg gerne synes. Jeg vil spørge dig, hvilken kategori synes du selv, at den hører hjemme i? Jeg synes egentlig, jeg synes nok, at spændingsroman er den rigtige betegnelse. Du har nok ligget til men det er klart, at Selma, i den måde, hun arbejder på, hun er godt nok ny i faget, og hun har gennemgået et lynkursus på et år for at blive trænet op i god fysisk form. Hun er ny i faget, og hun agerer jo ikke som en James Bond, selvom der faktisk er en anmelder, der har kaldt Selma for en ny kvindelig dansk 007 agent. Men hun bruger de redskaber, hun har som tidligere journalist og topreporter, alle sine kontakter på de bonede gulve og også ude i felten. Hun er sådan lidt en klon mellem Rasmus Tandholt, hvis man forestiller sig ham være ude og rapportere fra et krigsområde, eller Ulla Terkelsen på et eller andet EU-topmøde, eller noget diplomatisk. Og der har hun, hun er så bare en smuk person, samlet set, Selma Brink. Men hun har alle de kontakter og de redskaber, og det er helt perfekt for hende at have et journalistisk cover, fordi som journalist er man jo... har man ret til at gå rundt og stille spørgsmål, og man har også i virkeligheden ret til at gå rundt og tage notater et eller andet obskurt sted, fordi man skal have lidt stemning til sin reportage. Så det er egentlig et rigtig fedt dække, PET har lavet til Selma Brink. Officielt så har hun sådan et internetmagasin, og det er det, der får hende... det er det, hun arbejder for, det er de visitkort, hun viser, når hun er ude. Men i virkeligheden rører hun ikke en finger på det der internetmagasin. Nej, det har hun folk til. Det har hun folk til. Ja. De sidder ude i Søborg og... og digter. Og nej, de køber rent faktisk freelancerartikler, men de rækker det til at layouter hjemmesiden og sådan noget. Og på den måde så får Selma rigtig stor frihed til at gå ud og undersøge nogle ting. Men den her kritiske tilgang til tingene, det kan man jo godt sige, du har, ikke? Den har du selv fra journalistikken, går jeg fra. Det er det, der har skærpet dig. Er der så også, vil du gerne noget? Har du en sådan publicistisk interesse med de emner? Altså, vil du gerne skærpe os, eller vil du... Har du haft sådan nogle ambitioner om det, da du skrev den? Ja, sådan helt overordnet set, når jeg skriver bøger, så er det egentlig ofte for at nuancere, i det mindste, altså for det meste, altså nuancere folks billede af, hvad ved jeg, Finland, hvis bogen foregår i Finland, i det her tilfælde Tyskland. Nu foregår den så også rigtig meget i Danmark, måske også nuancere nogle billeder rundt omkring i Danmark. Det er egentlig mit største formål, fordi jeg har en viden, som også gennem masser af rejser rundt omkring Europa, som jeg godt, som jeg gerne vil ud med, men også, jeg bruger det også til at vælge scener til bøgerne og finde nogle steder, som er ret fede at beskrive. Ja. For eksempel Flensborg, hvor jeg så er kommet meget og så videre. Ikke? Så det er egentlig det grundlæggende, men ja, jeg synes også, det er fedt at rykke med nogle forestillinger og implicit pirke til med lidt samfundskritik en gang imellem ind i løbet af en bog. Er det nemmere at nå ud med sådan nogle ting som forfatter, end du arbejder jo på et online-magasin, som hedder Europa, ikke, hvor du skriver om... Jo. Ja. Men er det nemmere at fange opmærksomheden som forfatter, end som i det daglige? Der er i hvert fald mere fri leg, ikke? Fordi man, dels kan man, behøver det jo ikke at være sandt, alt hvad man skriver, og dels så kan man jo lave det her med at gå ind i hovederne på folk. Det kan man jo ikke som journalist og interviewe folk. Der kan du interviewe folk, men du kan jo ikke skrive, hvad personen tænker, men så får du i hvert fald problemer bagefter. Så det er det gode ved at være forfatter, at man kan... så kan man få afløb for sine egne tanker om
mærkelige plot. Ja. Ja. Og vi er så småt ved at rende ud af tid, men vi kan lige nå to ting. Lige et kort spørgsmål først. Det her, det er første bind i en serie. Ja. Er du så sådan ligesom Jussi, du siger, at der kommer 10? Eller hvad er planen? Jeg siger ikke, hvor mange der kommer, men der kommer, jeg er i hvert fald i gang med at skrive på toeren nu. Ja. Og det bliver jo igen noget med, at Selma får en opgave af hendes kontakt i PET, ja. Herr Kellermann. Herr Kellermann. Ej, det bliver jeg nødt til at sige. Det er så sjovt, hun har kontor i kælderen, Selma. Og hun holder alle sine møder. Altså, hun går i kælderen for at mødes med Kellermann. Ja. Det har jeg faktisk spekuleret på. Er det med vilje, du sådan... Ja, det skal lige siges, han staves. Altså, K-E-L-L-E-R-M-A-N. Ja, det er ligesom Lone Kellermann, ikke? Det lyder jo lidt. Jo, men det var... Ja, jeg synes egentlig bare, det var lidt sjovt. Og det er til at huske i løbet af bogen. Hvem er det nu, Anders Kellermann er? Nå ja, det er ham, hun mødes med i kælderen. Det er ham, der er i kælderen. Ja, så det er meget skægt. Tusind tak til dig, og så har jeg lovet at sige, at du signerer bøger herovre i Bog og Idé. Ja. Tak fordi I kom.